Fremtiden er grøn for det blå maritime erhverv. Derfor samarbejder Nordjylland med Sverige og Norge om udviklingen af ny miljøvenlig teknologi. Projektet hedder Markis og omfatter blandt andet uddannelsesområdet, hvor Martech i Frederikshavn og Aalborg Universitet er involveret. Vi kan jo se, at Markis, der forsøger at få søfarten gjort mere miljøvenlig, at der bliver brug for en masse nye teknologier. Og dem har vi kigget på og forsøger at forberede vores studerende på at kunne arbejde med de der nye teknologier. Markis handler om at dele viden om fremtidens søfart og sørge for at være på forkant med den grønne bølge. For eksempel ved vi, at en del færger og andre skibe, de kommer formentlig til at køre på naturgas. Og derfor er der noget gasteknologi, som fremtidige maskinmestre skal kunne. Det forsøger vi så at lære dem, blandt andet her med noget gasturbinedrift. Ideen er også, at nordjyske virksomheder skal få gavn af svenske forskningsprojekter, som allerede er i gang. De der forskningsprojekter er jo direkte rettet mod at forbedre søfartens energiforbrug og mindske forureningen. Og det er jo teknologier, som danske virksomheder her i regionen også har brug for. Han ønsker at sende nordjyder på kurser i Sverige og Norge. Det repræsenterer simpelthen en videnskilde og en efteruddannelsesmulighed for vores undervisere, som jeg håber på, der kan komme noget ud af. Og det vil vi helst gøre sammen med nogle repræsentanter fra nogle virksomheder, sådan at vi får dyrket vores virksomhedssamarbejde, samtidig med at vi får hævet niveauet.